Ja, jeg kommer nu, råber jeg, mens jeg løber med små skridt ned ad trappen. De andre står ude i gården. Vi får besøg af tante Amalie inde for byen. Hun er min mors søster, og snart ruller vognen ind ad porten. Det er en fin vogn med 2 kastanjebrune varmbløds med tykke maner. Vognen stopper lige uden for familien, og de svedige heste vansker højlydt. Velkommen til Ostrup Gods. Vi har set meget frem til jeres besøg. Siger min altid så venlige mor. Hun gør alting rigtigt og siger aldrig sin mening. Hun er en hver mands drømmehustru. De var meget heldige med hende. Mange tak for Nielsen. Det vil blive dejligt med noget frisk luft. I skal være meget velkomne. Kom med indenfor. Karlene vil tage sig af jeres vogn. Herr Børlund, fru Nielsen, Konstance, Erik og jeg. Vi bor alle på Ostrup Gods. Herr Børlund er ikke min rigtige fader. Min far døde for 2 år siden i en trafikulykke. Min mor var sønderknust. Der stod vi, helt alene, med et kæmpe gods, 28 tjenestefolk, både karle og piger. Heste, kreaturer, maskiner, både biler, skibe og vogne. Og ingen herre til at styre det. Det var der en ven af min far kendte en fin og velhavende mand, der kunne træde til. Det er nu ham, der styrer årets gang her på godset, og han bestemmer alt. Mor vil have, at vi kalder ham far. Det vil hun, fordi hun er bange for ham. Hun ville aldrig sige ham imod, lige meget hvor slemt han behandlede hende, og det gjorde han. Første gang var den værste. Jeg var blevet lagt i seng, men var rigtig tørstig. Tjenestepigerne sov, så jeg måtte selv gå ud og hente et glas vand. Da jeg gik forbi soveværelset, kiggede jeg ind ad døren og så noget, der fik mig til at løbe grædende tilbage i seng. Jeg så ham slå hende og undertrykte hende med magt. Det var forfærdeligt at se min mor så ked af det, når hun plejede at være glad. Hun viste aldrig et smil på sine læber siden. Det var der, jeg bestemte mig for, at jeg aldrig nogensinde ville blive gift. Når vi har besøg her på godset, så viser vi os altid fra den fine side. Det er en tid, hvor vi børn skal passe ekstra på, hvad vi foretog os. Jeg husker stadig dengang tante Amalie var på besøg. Det var sidst på sommeren. Høsten var i hus. Hun kom inde fra byen, og da vi spiste aftensmad, snakkede hun om, hvor fantastisk det var at bo i byen. Der var værtshuse, fine stofbutikker, mange høje huse, latter og sang, markeder, og så var der havnen, hvor alle verdens skibe lagde til og kom med varer fra hele verden. Der ville jeg hen. Jeg havde lyst til at stille spørgsmål til den fantastiske by. Men da jeg åbnede munden, fik jeg et hårdt blik fra min mor, der sagde: "Pas på, unge dame, nu skal du ikke komme for godt i gang. Du kan let forvilde dig ud, hvor du slet ikke kan bunde." Min mor undgik altid det, der var risikabelt. Du ved jo aldrig, hvad der kan ske. I de dage fik jeg lov til at lege med mine storesøskende. Det skete en sjælden gang. Du er alt for lille, så tænder du blevet ældre og ikke tyder hele tiden. Normalt måtte jeg passe mig selv og lege med mine dukker eller hyrdehunden Ulla. Men nu fik jeg lov til at bade og spille tennis og cykle sammen med Konstance og Erik. Det var sjovt at lege med dem. Jeg havde ikke så mange venner, for ikke at sige ingen. Konstance og Erik havde hinanden, men jeg havde ingen. Da jeg fyldte 6 år, blev jeg undervist derhjemme. Der blev ansat en lærerinde, der var god til sprog. For piger er det nemlig vigtigt at lære sprog. Både fransk, tysk og engelsk. Vi blev også undervist i sang, broderi, dans, spil, tegning og i at opføre os ordentligt. Der blev ikke undervist i regning. Det var kun drengene. De skulle jo nemlig lære at styre et gods. Jeg kunne godt lide undervisningen, og jeg fik meget ros af lærerinden. Men jeg ville godt lære mere end det, jeg lærte. Jeg drømmer om en gang at blive sygeplejerske, men da jeg fortalte det til lærerinden, blev hun meget forbavset og vældig sur. Men jeg har stadigvæk ikke sluppet drømmen om en uddannelse som sygeplejerske. Men var det overhovedet muligt? Vi piger, det var jo bare meningen, vi skulle blive gift. Og det var netop det, Konstance ville. Hun ville bare væk fra dette galehus og få sit eget. Hun var glad.
for at være en pige, og havde intet besvær med at opføre sig som en rigtig dame. Jeg derimod ville i hvert fald ikke blive gift. Jeg skal da ikke have nogen mand, der skal gå og bestemme over mig. Dagene gik med at fodre høns, kigge til druerne i drivhuset og andre små ting. Vi børn havde masser af tid til at lege i. Der var ikke et arbejde, vi skulle passe. Vi havde intet besvær med at få mad eller tøj. Vi fik, hvad vi plejede på. En gang imellem stødte jeg på folk, der sad i vejkanten. Uden noget som helst. De var fattige og havde ikke råd til mad eller hus. I starten syntes jeg, det var synd for dem, for de stakler i grøften. Men min mor sagde, at jeg skulle ignorere dem, og ikke værne dem så meget som et blik. Og siger man sin mor imod? Årene gik, og før jeg vidste af det, var det min 20-års fødselsdag. Jeg havde tit hørt, at jeg var blevet en fin og ung dame, men det kom så pludseligt. Konstance var blevet lykkeligt gift nogle år forinden, og hun fik, hvad hun ville have. Erik var taget på landbrugsskole, så han en dag kunne overtage godset. Nu var turen kommet til mig. Jeg skulle finde mig en mand, eller mine forældre skulle finde en mand til mig. Og en dag kom hr. Børglund hjem med den glædelige nyhed om, at han havde fundet den perfekte ægtefælle til mig. Elle, min pige, nu skal du høre. Henne i kirken i dag var der en nydelig ung herre ved navn Christian Hansen. Han bor på det store gods Skovly. Han vil være den perfekte mand for dig. Jeg kunne se drømmen om at blive sygeplejerske og flytte ind til byen forsvinde ned i en dyb brønd. Der var det. Min mor havde levet så mange år under hans befaling og som hans eje, at hun ikke kunne mere. Hun sagde til mig: "Du skal ikke gøre, som han siger. Jeg vil ikke have, at du ender ligesom mig. Og det ved jeg, du heller ikke vil. Tag ind til byen og bliv sygeplejerske. Du får penge af mig." Det føltes som noget, jeg havde savnet hele mit liv. En mor. Og det kom som et knytslag af forbavselse, men på en god måde. Jeg gjorde, som hun sagde. Jeg pakkede mine ting og sagde farvel til min barndom, der har været kold, dyr og meget skræmmende. Vejen var lang med hestevogn. Men snart når jeg byen. Det var som en drøm. Med høje huse, butikker, markeder, folk overalt. Jeg fik en stor lejlighed med udsigt ud over den vidunderlige havn. I starten var det ensomt, og jeg brugte tiden på at læse. Jeg læste alle de bøger, der handlede om lægekundskab, for jeg ville jo ikke rigtig gerne blive læge. Jeg begyndte på skolen for sygeplejersker, og der fik jeg venner. Jeg gik på besøg og lærte byen at kende. Det var som en drøm var gået i opfyldelse. The doubt will creep and crawl in on you. The dark can leap and fall upon you. Come back now, come.
let it fall, let it blow.